til 486 DX og DX4. Det er så sådan en socket, der 3 passer til 486 DX4 og DX2. Og også Pentium Overdrive. Sådan en sok. Det skal man købe sådan nogle på blå vis. Man kan få fat i alt muligt gammelt, men det kræver altså, at man har forstand på det. Man skal kunne samle sådan en computer selv og sætte strømforsyning til og kunne finde ud af at arbejde med ledninger og sådan. Og så en socket 2. Socket 2 passer så til DX46, DX2, men ikke DX4 så. Så sådan en DX4 kan nok ikke sidde en socket 2, den skal en socket 3. Så sådan en socket 2 passer til de der. Ikke DX4, men sådan en DX2. Sådan en DX2 passer i sådan en socket, socket 2, det kunne de godt skrive, det har de så ikke skrevet. Der har de ikke skrevet, hvilken socket det passer til. Det skulle de så have skrevet der i den der DX4. DX4 passer kun i en socket eller andet. Og der er så også noget med volt, nogle af dem de kører med 5 volt, og nogle kører på 3,3 volt. Så den der SX. Det er sådan en, den kører på 5 volt. Så der er en DX2 på 5 volt her. Det gør den, og den kører på 5 volt her. DX, det er nok en anden DX. Det er nok den, så skal man have fat i en DX2. Eller en DX4. Der er den der DX2, 6% 66. DX2 66. Nej, den hedder DX2 40 eller 50, 66 er den bedste. Og det var dem, de brugte til de første gamercomputere, brugte de der DX2 66. Og så kom DX400 MHz eller 75 eller 100. Men den er så passet til, det er så socket 2. Til DX2, ikke til DX4, og så er der socket 1, 5 volts 66 MHz DX2, kunne køre de der DX2 66 MHz. Og så er der så socket 1. Du kunne også køre DX2, men så spørgsmålet om kører 66 mange megahertz. Det er den originale socket 1. Det er også det, hvor man kalder den sokkel, sokkel på dansk. Så, men nu hedder det så LGA et eller andet der. Nu hedder det systemet, der man kalder en sokkel eller sådan noget. Det er derfor, jeg er vant til sådan nogle gamle nogle. Sokkel på en computer, det er en socket 1, 2, 3. Men det er jo helt tilbage til de der 486 og Pentium. Så skulle vi faktisk også bruge noget, ikke, hvordan vi fandt dem. De der sockets. Nej, så skal man have fat i en socket 3. Nej, fordi socket, de er bagkant på de, den her socket 3. Den her socket 3 passer også til en DX. En 486 DX2 passer også til sådan en. Så er der en Pentium Overdrive. Jeg tror ikke, det er ikke dem, man kalder Pentium 1. Pentium Overdrive for en 486 passer i sådan en, jeg ved ikke hvad det er for en processor.
Nå, det er sådan en Pentium Overdrive til en 486 system til sådan en socket 3. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Pentium Overdrive. POD Pentium Overdrive P5E, den har jeg ikke hørt. 1995. Nej, det kan simpelthen, det er en, den sokkel, man kan putte på ovenpå sådan en sokkel 3, så man kan putte en Pentium processor på den her måske. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Jo, jeg tror, det er en... Nej, så var sådan en computer med en socket 3, så kunne man købe sådan en Pentium Overdrive og putte på. Og så kunne man putte en Pentium processor oveni måske. Altså, det er sådan en form for adapter på en eller anden måde. Så vi går lige igennem den der. Jeg skal lige kigge på den. Jeg skal også lige gennem den der socket 3. Vi kan lige kigge på det der, fordi jeg skal have sådan en retro computer, så skal der være sådan en socket 2 eller 3. Jo. Men socket 3. Socket 3 passer til DX4. Det gør så socket 2 passer ikke. DX4 kan ikke sidde. Hvis man køber en retro computer med en socket 2, så kan man ikke sætte en DX4 i. DX4 kan ikke sidde sådan en socket 2. Og hvad har vi? Det er socket 3. Så lad os lige lukke den ned. Socket 1, det er så 486, så der de startede så. De startede så der, de første gamer computer startede, der var så kun én kerne i sådan en. Det var de første der, det var så 486 og 286 og så 386. Der var gamer computer, men der var ikke, så jeg tror alle havde 486, 486 DX. Altså 486 DX 266, det var simpelthen det, var det man skulle have dengang i starten af 90'erne, så man skulle have sådan en rigtig gamer. Nej, DX2, den havde jeg snakket om, DX2. Man skulle have sådan en 486 DX 266. Faktisk sådan en der, det var sådan en man skulle have, så havde man altså det bedste. Og så man kunne man få sådan nogle gammeldags... Navida GeForce grafikkort, men der er jo så nogen, der samler, unge mænd, der samler på sådan nogle, også voksne gamer, de samler på sådan nogle for sjov skyld, og laver, man kan få gamle driver og sådan noget. Når man køber sådan nogle gamle GeForce grafikkort, og så kan de spille de originale. Altså sådan en kan jo køre Windows 98, de kan køre Windows 95 eller 8, så kan køre Windows 98 sådan en, så kan de spille originale computerspil, der kan køre Windows 98 for eksempel med CD-ROM på CD-ROM-drev. Så efter 486, så kom alle de der Pentium. Jeg ved ikke om DX2. Jo, det har også deres egen artikel. DX2 har sin egen artikel her også. Men den er godt nok, den er meget kort. Men det var så, det var det bedste. Hvis man var ung mand i starten af 1990, så skulle have en gamercomputer, så var det sådan en, man skulle have. En 486 DX2 66 MHz, sådan en der. Og den passer så i sådan en socket 2 og 3. Altså den passer i en socket 1, 2 og 3. Hvor socket 3 har så været den bedste. Socket 3, den der passer sådan socket 2, men ikke DX4. Hvis man får fat i sådan en DX4, så skal man have sådan en socket 3. Den her socket 3 passer til til DX4, DX4, 486 DX4 står der i.
Det er en opgradering til der står et eller andet noget, alt muligt her. Så man kan godt lige gemme det der. Det er så en ja, DX2. Så ved jeg ikke om DX4 har deres egen artikel også. Så hvis man får fat i sådan en retro DX4 med en socket 3, så er det så det bedste man kan få i 486. Så skal man have fat i sådan en DX400, og så fat i et gammelt med et bundkort med en socket 3. Så kan den køre Windows 98. Den får sig 75 MHz, 75 og 100. 3,3 volts. Ja, der er også noget med faktisk, de andre der var 5 volts. Lad os nu lige huske. Ja, den kører 3,3 volts. Den kører så ikke 5 volts. Jeg skal bruge sådan en voltregulator. Så det er for nok ikke så... Man skal have et motherboard, der understøtter 3,3 volts. Så man skal lige sørge for, at den ikke står på 5. Så står på 5 volt, så brænder man, hvis sådan en ødelægger man sådan en. Hvis man sætter ned på i sådan en sokkel her, og man skal have rettet voltene, skal stå på 3,3 volts, sådan en sokkel her. Hvis man står på 5 volts, og putter sådan en i, der skal 3,3, så ødelægger man CPU'en nu. 3,3 og 5, og hvordan man gør det, det ved jeg ikke. Det er det, man skal vide sådan nogle ting. Og den der understøtter også 5 volts. Socket 2, det er ikke sikkert, den understøtter ikke 3,3 volt, sådan en her. Så den her, den kan så ikke køre en sådan en DX4, 486 DX4 kan ikke køre, den er sådan 5 volts. Så det er også fint, også derfor den der DX266, det var den der mest populære. Den her kan køre 3,12 volts. Og den kan køre den her DX4. Og så kom alle de der, efter de der 386 og 486, så kom alle de der Pentium, originale Pentium. Ja, det var mega dyr. Kom altså også der i starten, men det var mega dyr. Det kostede 10.000 kroner nærmest. Så der er altså ikke en, man havde, som hvis man var en ung mand i starten af 1990, så ikke havde så mange unge studerende, så havde man altså ikke sådan en. Det var rigtig dyrt. Det er den originale Pentium, der havde man altså ikke. Det var sådan en drømme-PC, hvis man virkelig havde mega. Hvis man var en rig overklassedreng op på Rungsted der, så fik man en spar til at købe sådan en computer til 30-40.000 og sådan. Nej, de kostede rigtig mange, jeg købte ikke, 20-30-40.000 sådan en. Mange penge. Så det er den originale Pentium. Jeg har læst det, men jeg kan ikke huske det. Så det er den originale, og så er der både Pentium, det er så Pentium nummer 1, så er der Pentium 2 og 3 og 4. Det er så den originale, som også er en 586. Men så skiftede Intel navn til Pentium, fordi AMD og de andre, de kopierede deres tal, de lavede AMD 486 og 3, og det blev Intels rettet det. Det så kaldte de dem Pentium. De fik patent på de der Pentium navn. Og det var så efterfølgende af sådan en, så den kan man også købe på blå vis, og hvilken passer til, hvilken slot det passer til.
Og det er en socket, socket 1, 2, 3, det er så 4, 86 og 3, 86, og så er der socket 4, 5 og 7. Jeg ved ikke om socket 4 passer til 4, 86. Nej, den er lavet til Pentium. Socket 5 er til Pentium. Nej, 4, socket 4 og 7.